Hvornår kan politiet kræve, at du foretager en udåndingsprøve? Kun hvis du kører usikkert. Kun hvis du lugter af spiritus. Til enhver tid. Du kører cirka 60 km/t. Hvordan vil du fortsætte? Jeg trækker så langt til højre som muligt. Jeg fortsætter med uændret hastighed cirka 60 km/t. Jeg nedsætter hastigheden med det samme. Jeg er særlig opmærksom på modkørende. Du kører 40 km/t og skal lige ud. Hvordan vil du fortsætte? Jeg fortsætter med uændret hastighed 40 km/t. Jeg er særlig opmærksom på kørende fra højre. Jeg har højre vigepligt i krydset. Du vil svinge til venstre i det lysregulerede kryds. Hvordan vil du fortsætte? Jeg er særlig opmærksom på eventuelle bagfrakommende. Hvis der er frit bagud, skifter jeg til venstre vognbane. Når jeg når frem i krydset, kan jeg svinge til venstre med det samme. Du kører 100 km/t og er ved at indhente den forankørende bil. Hvordan vil du fortsætte? Jeg orienterer mig bagud til venstre. Jeg overhaler forankørende, hvis der er frit bagud til venstre. Jeg venter med at overhale. Du kører cirka 50 km/t og ser pludselig en lastbil dukke op. Hvad gør du? Jeg trækker så langt til højre på kørebanen som muligt. Jeg standser og holder tilbage for den modkørende. Jeg sætter hastigheden op. Du kører 40-50 km/t og skal fortsætte lige ud. Hvordan vil du fortsætte? Jeg fortsætter med uændret hastighed. Jeg bremser. Jeg holder tilbage for cyklisten. Jeg forventer, at cyklisten holder tilbage for mig. Du kører cirka 70 km/t og er på vej ind på motorvejen. Hvordan vil du fortsætte? Jeg er særlig opmærksom på færdselstavlen. Jeg sætter hastigheden op. Jeg er særlig opmærksom på kørebanestriber. Du kører 60 km/t og skal lige ud. Hvad skal du være særlig opmærksom på? Jeg skal køre efter reglen om sammenfletning. Jeg skal køre efter reglen for vognbaneskift. Jeg er særlig opmærksom på eventuelle bagfrakommende. Du kører 50 km/t. Hvad skal du være særlig opmærksom på længere fremme? Modkørende. Jeg skal standse helt. Jeg skal orientere mig til begge sider, inden jeg passerer jernbaneoverskæringen. Du vil køre lige ud i krydset for at finde en parkeringsplads. Hvordan vil du fortsætte? Jeg har ubetinget vigepligt i krydset. Jeg har højre vigepligt i krydset. Jeg fortsætter lige ud i krydset, når der er fri bane. Du kører 70-80 km/t. Hvordan vil du fortsætte? Jeg nedsætter hastigheden med det samme. Jeg trækker længere til højre på kørebanen. Jeg er særlig opmærksom på, om den modkørende bil vil overhale traktoren. Du nærmer dig den forankørende.
Der er ingen kørende bagude. Hvad gør du? Jeg nedsætter hastigheden. Jeg giver et kort overhalingsblink. Jeg overhaler. Jeg bliver foreløbig bag den forankørende. Hvilken betydning har politiets anvisning her? Jeg må svinge til venstre i krydset. Jeg må køre lige ud i krydset. Jeg må svinge til højre i krydset. Jeg skal standse. Du skal lige ud i krydset, som lige er skiftet til grøn. Der er frit bagude. Hvad gør du? Jeg sætter hastigheden ned og bliver foreløbig bag lastbilen. Jeg skifter til venstre vognbane med det samme. Jeg er særlig opmærksom på modkørende færdsel. Hvilke køretøjer giver kørekort kategori B, der ret til at føre? Motorcykel. Personbil og varebil på ikke over 3.500 kg tilladt totalvægt. Bil med tilkoblet påhængskøretøj med tilladt totalvægt på ikke over 750 kg. Trehjulet motorcykel, trehjulet bil, ATV, traktor, motorredskab samt lille og stor knallert. Du har indhentet knallerterne, som kører langsomt. Der er ingen kørende bagude. Hvad gør du? Jeg advarer med hornet. Jeg holder mig foreløbig bag knallerterne. Jeg trækker ud over midten af kørebanen og overhaler knallerterne med det samme. Hvordan vil du fortsætte her? Jeg er særlig opmærksom på modkørende færdsel. Hvis der er frit bagud, skifter jeg til venstre vognbane og overhaler. Jeg bliver foreløbig bag lastbilen. Du kører 40 km i timen. Hvad skal du være særlig opmærksom på? Vejens forløb. Jeg er særlig opmærksom på vejarbejdet. Modkørende skal holde tilbage for mig. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Gågade begynder. Opholds- og legeområde begynder. Jeg skal holde tilbage for legende børn. Jeg må kun køre ind på vejen, hvis jeg har et ærinde. Du har indhentet forankørende, som kører langsomt. Hvad gør du? Jeg blinker med forlygterne. Jeg giver signal med hornet. Jeg overhaler med det samme. Jeg venter med at overhale. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Opholds- og legeområde begynder. Fartdæmpet område begynder. Bump ved indsnævringen. Du har indhentet lastbilen, som kører langsomt. Hvad gør du? Jeg orienterer mig bagud og giver tegn med venstre blinklys. Hvis der er frit bagud, overhaler jeg. Jeg er særlig opmærksom på kørebanestriberne. Jeg bliver foreløbig bag lastbilen. Du er stået ud af den koksgrå bil. Jeg må lade bilen stå her i 2 til 3 minutter. Standsning er forbudt her. Du er stået ud af den koksgrå bil.
Jeg må standse bilen her i 2 til 3 minutter. Standsning er forbudt her.